go, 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 go. Nu ved du, at du ikke skal ligge derude med fedt dig, Niels. Åh, det kunne være en drøm. Det kunne være en drøm. Hvad fanden sker der her? Jeg må hellere ringe til politiet. Hallo? Der ligger nogen døde her. Jeg ved ikke, hvem det er. Det her må være en gang.